Husk at sige det først, skat. Nej, læg dig. Dygtig. Og så kan du prøve at sige sit. Dygtig. Hvad er det, du skal huske at sige først? Dygtig. Så skal den have en god bid. Husk at sige det først. Dygtig, dygtig. Så skal den have en god bid. Husk at sige det først. Dygtig, Tika. Husk at sige det først, skatter. Husk at sige det først, hvad den skal gøre. Eller Sol, husk at sige læg dig. Sol, du skal sige det til Tika. Sådan. Dygtig.